Okay, du skal lige have den her. Okay, hvad så alle sammen, og velkommen til. I dag, der skal mig og Møller lave en video sammen. Ja, og det går rimelig meget galt, tror jeg. Fordi vi har fået skaffet sådan nogle æg. Sådan nogle livskraftæg. Og vi håber virkelig, at de kan flække. Fordi vi har brugt 15 kroner. Det er så mange penge. Ja. Okay, så vi har 3 kategorier, og som han skal være indenfor, eller som Magnus han så skal sige et eller andet indenfor, så må jeg sige 5 ja-nej spørgsmål, eller sådan. Hedder han, eller er det en mand, og så skal han sige ja eller nej. Og hvis ikke jeg svarer rigtigt på dem efter de 5, så må han klaske et æg i hovedet på mig. Og hvis jeg gætter rigtigt, så får han sådan en lille... En polo! Polo! Skal du spise det? Fuck, Møller. Vi snakker Vigga. Let's gå i gang. Første kategori, eller hvad er det for en kategori? Okay, jeg skal lige finde på. Okay. Okay, hvad for en kategori er det, eller sådan inden for fodbold? Frugt. En frugt? Okay, nej, nu kan jeg ikke sige, om det er en mand. Er det en orange? Nej. Er det et æble? Nej. Er det grebæble, eller sådan et eller andet æble? Du skal gætte på et eller andet. Er det en banan? Ja! Du gættede fucking mange gange forkert. Men jeg har 5 gange til at gætte. Ja, okay. Fodesmør. Hvad går i gang? Okay. Jeg har en lidt. Okay. Martin. Hvad er det for en kategori? Skuespiller. Jeg har bare lort til den skuespiller. Er det Adele? Nej. Er det Katy Perry? Nej. Katy Perry, hun skal ikke en skuespiller. Er det ikke? Ja. Er det... Ej, giver op. Bare gør det. Do it! Just do it! Vent. Gør det! Finish him! Oh! Fuck! Det er klart. Fuck, det gør hun det der. Okay, næste. Hvad er det for en kategori? En sanger. En sanger? Er det en mand? Nej. Så er det en kvinde. Er hun mørk i huden? Nej. Er det Adele? Nej. Er det Katy Perry? Oh, yes! Foto til mig. Fuck, så kommer jeg op. Har det der ned. Fuck, det er ulækkert. Du kan bare klaske selv der. Næste kategori. Okay. Hvad er det? Okay. Næste spørgsmål. Det er en grøntsag. En grøntsag. Agurk. Jeg har valgt mere grøntsager. Et æble. Det er sgu da ikke en grøntsag. Det var 2. Gulerod. Nej. Gulerod, kom nu. Hvad er der mere? Er det en knold? Jeg gætter 5 gange. Fucking lille fingerlugter og blod. Jeg stiller mig lige lidt frem. Så kom med, at du har en iPad, der ligger der. Nej. Følg mig på den. Nummer. Det var voksne! Kom nu. Næste. Skuespiller. Jamen fuck. Er det ham, der spiller James Bond? Er det en mand? Ja! Er det ham, der spiller Bamse? For Bamse er et kylling. Nej. Og jeg giver... Jo, er det Dronning Margrethe? Hun er sgu da med i det der nytårstale, halløjse. Er man ikke også skuespiller der? Det var en mand for helvede. Hans Henrik. Nå, fuck. Det er på min iPad! Ja! Sidste spørgsmål. til 1 million. Ja, det var
Rose. Nej. Radiser. Æbler. Nej, det er ikke et æbletræ. Fuck. Fuck, det er koldt. Forårsblomster. Det er en hvid rose. Ej, Og I kan vi slutte videoen Det var af den nu. sidste. Okay, så ja, tak fordi I så med. Så lige se. Glem ikke at så må I have en god dag. Ja! Og så skal jeg lige flække Magnus.